Velkommen til Møllers Terrakit her. Vi har sådan en gammel Gurt Rauter her. Alta-cellen. Den har en god udstødning her. God solid udstødning. Den har en god solid dæk. Rigtig god solid dæk. En camouflage hjul. Kabinen, den er bare helt i orden. Den fejler intet. Den har bare altid været gjort ren. Forruden, den mangler godt nok, men så er også fri aircondition. Ruder, det er kun 2 steder. Resten af tiden, der er så ingenting. Det er også fint. Så kan du kigge til alle sider, hvis det kommer noget. Lys, det skal nok også passe, det virker. Og alt det her, der ligger på den, det får I med. Der er forskellige farver hjul. Der er både gul og rød. Det er valgfri farver, det hele dog. Og så følger der sådan en kæde med herinde i kabinen. Den er blevet gjort ren. Men i hvert fald, der er masser af gammel skidt herinde, hvis det er det, I skulle have. Motoren, den virker også, tror jeg. Eller jo, det gør den virker. Den rører rigtig meget, så du kan se noget bagud. Så det er også derfor, der er ingen sidespejler på den. Du behøver ikke sidespejler, for du kan se noget bagud. Og bagruden, den er også helt morge til, så det behøver du heller ikke. Men det er sådan en Wolf her, eller hvad fanden der nu står. Det er en 43.0. Jeg ved ikke. Men det er... Du kan lige skrive mit nummer ind og ringe til mig, hvis du vil købe den. Det er sådan en fin Jan her, der kyrer bare godt. Sådan en god gammel maskine her. Det skal nok gå.